Hej med jer, og velkommen herinde på i mit køkken, hvor jeg i dag vil vise jer, hvordan at jeg laver hjemmelavet mandelmælk. Det er nemlig helt vildt nemt og super lækkert. Jeg kan rigtig godt lide at lave det selv, fordi så ved jeg, at det kun bare består af nogle helt enkle, rene råvarer. Og det er også billigt at lave det selv, og så smager det ligesom jeg gerne vil have det. Det her, jeg har her, det er en færdiglavet eller en hjemmelavet mandelmælk, som jeg har lavet i går. Og jeg bruger den til alt muligt dejlige smoothies. Jeg bruger den til grød, jeg bruger den til kaffe, iskaffe og jamen, rigtig mange retter, hvor man ellers ville bruge almindelig komælk. Der kan jeg også godt lide en gang imellem at bruge mandelmælk, ikke fordi jeg ikke drikker komælk, det gør jeg også. Men det her det smager bare anderledes, så det smager helt vildt dejligt. Når jeg skal lave mandelmælk, så bruger jeg, fylder jeg en kande med vand, som svarer til den kande mandelmælk, jeg gerne vil lave. Så bruger jeg nogle mandler, som har stået i blod. Det er sådan nogle spanske mandler, dem her, og de har stået i blod natten over. Så har jeg smuttet dem, og så er de faktisk klar til at blive brugt. Og det er vigtigt, at de lige står i blod natten over, fordi så bliver de sådan lidt ekstra saftige. Og, man siger også, at alle de her gode næringsstoffer, der er i mandlerne, dem har kroppen meget nemmere ved at optage, når det er sådan, at de lige har været i blodsat. Så bruger jeg sådan en vaniljestang, og den her, den har jeg åbnet, jeg har skrabet kornene ud af den, og så har jeg gemt dem til, at jeg skulle bruge dem til et eller andet andet formål, og det er blandt andet til mandelmel, eller mandelmælk, og der putter jeg sådan en her i. Hvis jeg ikke har sådan en, så bruger jeg sådan noget vaniljepulver, som bare er sådan noget helt sort, usødet vaniljepulver, og det kan man også bruge i stedet for vaniljestang. Hvis jeg gerne vil have min mandelmælk en lille smule sødere, så kan man komme lidt ahornsirup i, eller en lille smule honning. Det smager også helt vildt dejligt, men jeg synes egentlig, at den smager dejligt rent og også lidt sødt, fordi der er lidt sødme i mandlerne, og der er lidt sødme i vaniljen. Sådan en naturlig sødme smag. Så jeg synes ikke, det behøves, men det kommer også an på, hvad man skal bruge det til. Så tager jeg egentlig bare og putter det hele her op i min blender. Jeg putter den hele mandelstangen ned i og mandlerne, og så fylder den her med vand. Så sætter jeg den i gang, og jeg bare på fuld hastighed, og så lader den bare køre i et par minutter til, at det her det er fuldstændig fint kværnet. Nu er den kørt rigtig godt og grundigt igennem, og vaniljestangen, som er hernede i, den er helt knust. Og så tager jeg bare den her kande her, som jeg havde vandet i før. Og så kan man enten tage sådan en lille sigte og sætte henover, eller man kan tage sådan et ublejet kaffefilter. Man kan også sagtens bruge en for eksempel en nylonknæstrømpe, som altså en ubrugt nylonknæstrømpe, som man lige har vasket. I dag der bruger jeg altså sigten, fordi jeg har ikke noget imod, at der kommer en lille bitte smule krømmel, eller hvad man kan sige, fra mandlerne ned i. Og den her, den samler så bare det hele op undervejs. Så har vi det sidste mandel her, og i sigten her og i skålen har jeg brugt her til at banke alt det her mandelsmulder ud med. Så det gør jeg også lige her. Så kan man se hernede, der er sådan, det er lidt vådt, hvis det er sådan, man brugte et kaffefilter eller et noget andet til at dræne det her mandelmælk fra, så ville det, man have lidt fastere noget lidt fastere mandelsmuld hernede i. Men det her, det skal man selvfølgelig ikke smide ud. Det skal man bruge, og det kan man bruge til at putte enten i brød, boller. For eksempel de der hverdags muffins, jeg har, som jeg også har her på min YouTube-kanal, kan man også putte det her i. Man kan også putte det i havregrød og alt muligt dejligt. Fordi det her, det er jo faktisk bare vanilje og mandler, som smager helt vildt fantastisk og som er sundt for en. Og her, der har vi så en mandelmælk, som jo er helt vildt fin og flot at se på, og den fineste hvide mandelmælks farve. Og smager helt vildt dejligt, og jeg synes, I skulle tage og prøve den. Og jeg vil lave nogle smoothies med den her også, og så vil jeg bare anbefale jer at prøve at lave den her mandelmælk selv, fordi det smager så godt. Så jeg vil sige tak, fordi I kiggede med, og så vil jeg ønske jer rigtig god fornøjelse med opskriften her, og håber, I har lyst til at abonnere på min kanal, så laver jeg endnu flere videoer til jer. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig dejlig dag. Hej hej!